Hey, jeg har lige fået sendt det her billede af Kasper. Jeg tror, det var til hans kæreste, men jeg er sikker på, at det var noget for dig. Nej. Jamen, det er jo bare et billede. Apropos billeder, så burde du måske blive bedre til at slukke de kamera, hvis vi skal have mere undervisning på Teams. Skal jeg bare slette det, så? Hvad tror du selv?